var i den her, den var flad. Jo, det kunne jeg tror, når vi sætter den på ned, så går den det. Så gør den det. Ja, det er alligevel, ikke også? Så Ja, indretningen. ja, det er det. Tak for Og så vipper den Ja, selvfølgelig. og god fornøjelse med jeres eget så. Den vipper, fordi den her, den vipper sådan, Ja, at læsehøjden bliver lavere her, og det passer også godt. Nå, ja, selvfølgelig. Ja, lige stolt nok at finde en fransk bus. Ja, det var meget magtforlæggende, det blev. Hvorfor kunne det ikke være en Aarhus bus? Ja, jamen, det ved jeg ikke. Ja, det er den teknisk i det. Jeg har været blevet længe at køre til Køse. Men altså, så det er ikke en race, at du lige kan få det sådan. Ja. Godt. Ja. Tak for det. Ja, men ja. Yeah. Because I have a community, a Facebook community in Iceland that I started